Just turn up the click a little bit. She makes sure the party never ends. Find yourself flying to your friends. Try it once, you want her again. Trouble, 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 trouble. Ja, jeg føler den her, Steff. Steff, dallå! Nu så alle skrive sange og ikke sidde og lave trommeloops. Det skal vi også. Det er her, hvor jeg begynder at tvivle på, hvor mange fucking producer og writer, vi skal have ind over det her, før vi har sangene. Det, som vi er i gang med nu, det er bare det er den hårde del af processen, som hedder Studio Speed Dating. Vi får besøg her i studiet et par gange om ugen. Men de ryger sgu hurtigt, altså de er iskolde. Når det virker, så virker det rigtig godt, og når det ikke virker, så er det fucking nederen. Der er måske nogen, der tror, at man bare sætter sig ned og skriver 12 sange, og så udgiver man det. Men der er jo altid en udvælgelse af noget, der bliver bedre, noget, der bliver dårligere, noget, der kan forbedres i en proces. Vi ved faktisk ikke, om der er nogen af de her sange, der bliver udgivet på det her album, sådan som det er lige nu. Nej. Fuck, hvor er det? Seriøst, det er min yndlingsret. Fy for helvede, hvor er det fræk. Det er det, hvad? Så jeg vidste ikke, man kunne få dem sådan i par på den måde. Man kan sige, det er det her, vi har prøvet, og det var det, jeg ikke kunne overskue. Ja, det var sygt. At der bare er 1000 mennesker og fucking lykkeridder og Robocop står udenfor de der hotelværelse. Og Spider-Man løber rundt over på den anden side. Glorious Hollywood, I was a good girl. No good. Glorious Hollywood, I did the best I could. You were mine. The only people who can fuck this up now is ourselves. Remember asking both my mom and dad why we never traveled to exotic lands. We only have food movie. Okay. Det er fuldstændig vanvittigt. Hvor er det nortigt det her? Kan I mærke det? Ja, det kan jeg jo sagtens mærke det her. Der er jo nok til at huse hele Christiania her. I forhold til at få dem herover, så har vores kære pladeselskab og forlag hånd i hånd prøvet at lave de mest ideelle, kreative omgivelser for drengene. Det kan man altså ikke købe på penge, når altså, det kunne man så. Og så er det klart, når man sat så meget, så kan det gå endnu værre, end hvis man bare spiller den safe hele tiden. Og her der skal bare satses og afprøves alle forskellige retninger i. Er det her, vi skal sætte studiet op, Lukas? Eller så kan man se Lake Hollywood hernede, når man... Og så har vi op til højre, vil jeg sige. Nå for satan, ja. Jeg forestiller dig, at der var noget inspiration derfra, ikke? Remember, it's just processen herovre, den sådan første måned, det bliver drengene på ugeplanen skal ind med enten en eller to producer, komponister og sangskriver, som hver især kan nogle forskellige ting. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er legnet op, men det bliver sådan noget en til to forskellige navne per uge. Vi er blevet informeret om, at vi skal se det lidt som speed dating. Hvis man efter første dagen bare tænker, okay, det spiller slet ikke, så siger vi det bare, så bliver de bare pillet ud. For os er det bare, vi har bare været med det her, i gang med det her projekt af de samme sange sådan i, hvad, 3 år? Du har været længere tid end jeg, ja. I hvert fald, men virkelig længe, ikke? Så det er også bare for at få et eller andet frisk input til, hvad man kan gøre ved det og sådan noget. Hej! Thank you! Skal jeg ikke lige kaste noget mad ud til dem? De ser sgu så fattige ud. Nå, er det vores... Nå, hvor nice. Han kan bare være 24 timer i døgnet, ikke det? Jeg skal bare kalde ham. Ja, altså man siger bare, nu skal du lige forbi og lige sidde og optage Lukas eller et eller andet. Så sidder vi lige bag i her. Siger vi, hvis den er god nok. Skal vi ikke bare lade ham, hvis han ikke kan høre noget i et eller andet? Ja, det bliver motiveret. Bare for at se. Ja, han dur så. Ja. Så tjekker vi ham ud. Ja, så sidder vi bare lige og... Nogle gange skal man lige mærke folk, når man kommer ind, ikke? Det virker som om, man styrer på sit shit indtil videre i hvert fald. Nej, han er ikke overdrevet. Han fik lige hævet den egyptiske sarkofag op. Nu skal vi bare sørge for, at han er dygtig til det, vi gerne vil have ham til at være dygtig til. Ja. At han ligesom forstår vores lyd og vores idé eller sådan. Nogle gange så skal man bare heller ikke forcere en proces. Det er ikke det godt være i dag, bare bliver det de tre drenge, og jeg tager tilbage op i huset.
det er klart, når man kommer herover, så vil man gerne på en eller anden måde blive hørt af de bedste. Og måden, man ligesom tit gør det, det er ligesom ved at være i studiet med nogen, man tænker, Rob Knox. Nå, jamen, han laver fucking musik sammen med Justin Timberlake til daglig. Nå, jamen, hvis Justin Timberlake lige hører, at de her drenge, de er fede, enten til producer eller Lucas er en fed artist og sådan noget, så spreder det sig ud. Så det gælder ligesom om at lave nogle ringe i vandet. Høj kæft, og spiller han musik højt. Man kan, altså, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Altså, jeg er fuldstændig numb lige nu. Altså, jeg kan ikke... Ja, det er højt. Jeg kan slet ikke tænke. Men det svinger som død og helvede noget, det der. Jeg spillede nogle akkorder på et tidspunkt, der var meget gode. Som jeg ikke kunne huske, jeg havde hørt på et kendt nummer. Nå, ja, de der... Dun, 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 dun. Nå, ja, dem. Ja. Lad os lave dem. Og den, det tror jeg også kunne passe godt til Lukas. Når man laver musik, så er det tit, hvad kan man sige, stemningen i rummet, der ligesom gør, at altså magien i rummet. Og så nogle gange bliver man simpelthen nødt til lige at fake den lidt i starten. Så går du ind, og så lader jeg som om, man får fuldstændig optog over det. Fordi så får han det jo som om, at det er bare noget, der er sket. Og så i med, han laver et eller andet sindssygt, så får vi den jo også. Så vi starter lige med at fake den over for ham, og så bagefter kommer vi ind og sådan, og griber hans energi. Ja, hørt, kan du spille den, Stefano? Jeg kan sgu ikke spille den. Nå, nej, jeg kan spille den, men kan du spille den? Overraskende. Altså, jeg kan spille, altså skuespil. Kan du spille den? Altså, det kan jeg. Er du klar? Vi lægger jo Rob Knox i movie, som vi kalder det. Det er lidt svært at falde i søvn igen, ikke? For det er noget med, at der kommer et lille før det store, ikke? Jamen, det kan du ikke sige. Det er også mere, fordi vi, altså, vores hus var lige på en kant af en skrant. 4,4. Åh, det er alligevel meget, hva'? Men jeg ved slet ikke, hvad går den ind til? Det går til 7. 7, så det er sådan en kæft chat. Jamen, fedt, mand. Så har vi også brugt jordskælv på anden dagen. Ja, jeg synes, det er lidt tidligt, den går. Så kan vi ligge der og putte kvisten resten af tiden. We can do that as well. Like, I'm thinking, wouldn't it, like, we saw it, like, if you see, you build it up, and then you go like, dun, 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 and then you go down to like... Det er jo klart, når man har de omgivelser, og der bliver postet penge i det, og tid, så er der også et pres på, at der skal leveres noget. Altså, i min verden, det er bare op ad bakke. Og trække et liv, og så kunne finde ud af at tage det helt alvorligt, uden selvfølgelig at stresse helt ud over det. Altså, fordi det kan være en langvarig proces at lave hit. Når man arbejder ud fra følelser og sådan, så skal man nogle gange tage fat i nogle følelser, som ligger så dybt, at det kan være sådan lidt selvdestruktivt at hive dem frem, bare for en kreativ proces skyld. Lad os gøre det. Det gør det ikke mindre sjovt. Det gør det bare hårdt. Skal vi køre? Men Lukas, han siger, at han ikke fylder det der projekt, men jeg ved ikke, hvad hans svar er, så gør det. Hvad var det? Jeg er sur på det der sted, det er noget, fordi det er ikke kommet skidt ud af det for mig, for min vedkommende. Jeg har ikke sådan kunne komme med noget, jeg har ikke kunne byde noget til. Er jo det man, altså du ved,
Det må du sgu ikke tvivle på. Der er ikke nogen, der skriver bedre, end du gør. Selvom de kommer herover. Altså, jeg snakkede lige med Katie også om at høre, hvordan det er smart. Hun sagde bare, hvis I skal have det mest ud af lige at session, så lad være med i de startende sessions at tænke på, at lyden skal matche 100%. Ja, ja. Tænk sangen. Jeg tror også, vi er meget på, at den skal matche 100% af, hvad vi er vant til at lave. Ja, ja. Jeg har ikke rigtig noget at arbejde med. Grunden til, at der ikke bliver skrevet flere sange, det er fordi, at det ikke rigtig kommet i gang, vel? Altså, det er jo ikke kommet til, at der bare bliver skruet ned, og bliver siddet skrevet. Og lad os prøve den. Jeg tror, den er god idé. Man skal bare lige have hul på den. Det er også et nyt sted, så man skal lige have hul på den. Jeg kan godt mærke, at jeg skal passe på mit temperament. Fordi at jeg ved godt, hvad jeg vil. Det er altid svært helt at læse Lukas omkring pres. Men jeg forsøger at sætte mig i hans sted og tænker sådan, at altså, hvis jeg var der, så ville jeg skulle sådan have helt optur over, hvor jeg er nået til. Men jeg ville sgu også tænke, fuck mand, jeg skal levere. Det er ikke bare mig selv, der forventer det her af mig. Altså, det er mit management, det er pladeselskabet, det er et forlag, det er de dejlige drenge, jeg har fløjet med herover, som arbejder med mig. Det er mit band, der sidder og glæder sig som små børn til at komme i gang med at turnere igen. Altså, det er et stort hold af mennesker, som lige pludselig bare alle sammen. Og selvfølgelig vil en det bedste, men som samtidig også bare sådan, kom nu, lad os få de der sange der, der kan gøre, at vi kan opnå vores drømme. Og bottom line er, står det og falder jo på ham. Så han går jo rundt med sådan en lille pose med alle os andres drømme, som han også bærer med sig hele tiden. Er den vild? Åh, er den vild den der? Kan I godt lide den? Det var det, vi skulle bare wing. Jeg skulle bare blive mig skæv jo. I met this girl and we had fun. We had drinks and hung out all night long. The others left. Oh, we're back to the building. She must be falling. She could have told me this before. Up with the high. She let me walk to the floor. She let me walk up to her door. Hvad er det her, Lukas? Det er gift. Men det ser fuldstændig, det lugter fuldstændig vanvittigt. Det er sådan. Altså, man bliver ikke skæv af det, man bliver sådan, woo! Nogle gange er det sgu meget rart lige at få løsnet op, så man bare lige husker, at man skal bare gøre det, man altid har gjort, og have det sjovt, mens man gør det. Ristholm? Ja? Du har taget det fra en etab. That's why I want him to go down, so you can follow that. Two first time you keep it up. Yeah, exactly. And then why did you play that game? Why was I dumb enough to fall? Yeah. Why did you stay and drink? Yeah, why did you keep in touch at all? Why did you play that game? And why was I dumb enough to fall? How was I dumb enough to fall? Dumb enough to fall. Dumb enough to fall. You guys are like so talented lyrically and melodically. So talented. Like you guys are really Thanks fucking good writers. Like really good. You know? But I feel like your potential is never going to get heard unless the sound is big. No. You know? So even if it goes out of like the three instruments you guys like that's just how I feel it should be. If not, then it's cool. Like that's up to you guys. You know, there's nothing I can do about that. These two guys are like 2/3 of what I am. Yeah. And we're here to learn as well, right? Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Say something? Yeah. You know, I might think I'm bullshitting, but I swear to God I'm not. That's probably one of the best songs I've ever heard in my life. Thanks. That's strong, right? Strong? That's a copyright. Like, where is that song? I want it. No, let me have it so I can listen to it. That shit fuck. I almost cried. That shit fucked me up. And I worked with everybody. That shit was fucking crazy.